Vi er 2X. 2X er ikke nogen særlig spændende klasse. Faktisk er vi rimelig kedelige. Vi laver vores lektier, har kedeligt hår, vi sætter vores cykler i cykelstativer, som John siger, og generelt er det hverken bredymer eller knæhøj karse at være 2X'er. Altså swagger hipster. 2X skal være i klassebattlen mod 3. M. 3. M er seje, har sejt hår, de holder fede fester, og generelt er der respekt i at være 3. M'er. Så kan man jo stille sig spørgsmålet, hvordan skal 2X nogensinde vinde over 3. M? Det her er Oliver. Før var han tit træt og deprimeret, men så prøvede han 2X. Nu har han det meget bedre. Woo!